Hej, det er Jesper fra jesperbergstrøm.com. Jeg håber, du har det godt. Se, jeg laver jo rigtig, rigtig mange foredrag her i løbet af sådan et års tid her, og jeg kommer op på mellem 130 og 140 stykker, så jeg er rigtig meget ude. Men jeg laver faktisk også mange sådan workshops og lidt større events. Jeg har jo mit Winners High Event, det er sådan et 3-dages event i april måned, og så har jeg ofte, hvis det lige passer, i januar måned noget, der hedder Kick-Ass Event. Og det er sådan et 1-dages event, hvor jeg ligesom giver folk nogle gode metoder og mindset-teknikker og værktøjer til ligesom at tænke positivt og motivere sig selv at nå sin mål, bekymre sig noget mindre, tænke noget mindre på, hvad andre mennesker går og tænker, øge selvtillid, hvordan man får det bedste frem i sig selv. Alle sådan nogle ting, som det jeg arbejder med også. Men her på lørdag, så skal jeg faktisk op til Thisted og lave et event, et heldags event. Og der var en anden dag, hvor jeg talte med en pige, og så siger hun, jamen alle de der events, du laver og sådan noget, det er imponerende, at du bare kan stille dig op og så være på sådan en hel dag fra 9 til 15 eller 9 til 18, eller hvor lang tid jeg nu laver min ting. Og så siger hun, at det virker bare så let for dig. Og så tænker jeg bare, at du skulle bare vide, hvad jeg gør. Jeg fortalte hende selvfølgelig, hvad hemmeligheden var, og en af mine hemmeligheder bag at lave de ting, som jeg laver, det er simpelthen forberedelse. Jeg er rigtig godt forberedt altid. Jeg står nogle gange flere dage derhjemme, helt alene inde i min stue her, med, nu kan du se, nu har jeg flipcharten fremme, hvor jeg simpelthen sidder og brainstormer og mindmapper og skriver alle mulige ting og sager ned. Så jeg forbereder mig rigtig meget. Jeg forbereder mig på, hvilke historier jeg skal fortælle. Jeg forbereder mig på, hvordan jeg bygger det her event op. Jeg forbereder mig på, hvilke nogle eksempler jeg skal give, hvilke nogle øvelser der skal være. Også i hvilken rækkefølge jeg tænker rigtig meget over. Når man for eksempel, når alle folk møder hinanden, hvis de ikke kender hinanden, hvordan kan man ligesom få folk til at netværke frem og tilbage og på kryds og tværs? Jeg tænker også over, hvilken energi der er i lokalet, hvilken energi skal jeg skabe, hvilken stemning skal jeg skabe. Så en af mine mål er blandt andet også, at jeg skal have folk til at gå derfra med en eller anden god energi og begejstring og motivation i kroppen, så de kan gå tilbage ligesom at bruge tingene med det samme. Det tror jeg er meget vigtigt. Så jeg tænker rigtig meget over, det er sgu lige før, at det er alt fra temperaturen i lokalet til hvilken musik jeg skal spille, hvornår jeg skal spille det, hvordan jeg skal sætte folk sammen, hvilke nogle øvelser jeg skal lave. Så jeg er super velforberedt. Nogle gange bedre end andre, men for det meste er jeg forberedt. Og du kan se sådan en dag som i dag, hvor jeg står hjemme sådan en hel dag og forbereder noget. Så har jeg min flipchart stående der. Selvfølgelig har jeg computeren tændt og en kop kaffe, men også herovre på bordet her, der har jeg faktisk mine mindmaps. Jeg ved ikke med dig, men du ved godt, det er spejlvendt, men at lave mindmaps betyder i princippet bare, at man ligesom mapper hele seancen eller alt det, man skal lave. Det kan jeg anbefale dig at gå ind og læse om på YouTube, for eksempel gå ind og skrive mindmapping og så se, hvad det er. Det er en super fed måde at huske ting på. Så og udover at jeg laver det her forberedelse, så har jeg også små sedler og mindmaps liggende forskellige steder, som ikke alle kan se. Det kan være, at de ligger nede på gulvet for eksempel. Det kan folk ikke se, når de sidder nede i salen. Så jeg kan alle mulige små tricks, jeg bruger. Så nej, jeg er ikke hverken mirakelmager eller tryllekunstner eller total rainman, så jeg kan huske alle tingene. Jeg er bare forberedt og har øvet mig hjemme og hjemme og hjemme og hjemme, og jeg har øvet mig igen og igen og igen og igen. Så jeg vil anbefale, at hvis du skal lave noget, så vær godt forberedt, fordi jo bedre forberedt du er, jo mere kan du ligesom jonglere med måden, du sætter scenen på, stemningen du skaber. Du har mere sådan overskud til at være lidt humoristisk, hvis det er din form, eller du har mere overskud til at stå og kigge ud i salen og bruge dit kropsbrug andet, altså være meget mere loose i, og det betyder bare rigtig meget for stemningen. Så sørg for, når du skal lave noget, så vær godt forberedt, fordi jo bedre forberedt du er, jo bedre kommer det også som regel til at gå, og jo sjovere er det også for dig selv at lave noget. Så gå hjem og forbered dig, og bliv ved og ved, indtil du kan det på nakfiblerne. Vi ses, venner!